det hårdt. Men det er så det ord, jeg må bære her i livet. Benedictus et spiritus Titus Sidder du og filmer det? et spiritus sanctus Så vi kan gense det. Tutus et sanctus tus Elsebeth. Hvad laver de, biskop? Biskop? Jeg har ikke set det. Biskop? Jo, jeg forskrækker. Nej, slet ikke. Nej, på ingen måde. Det er selvfølgelig ikke, jeg lavede lidt stemmeøvelser. Aldrig drømmer om at betvivle biskoppens uendelige visdom. Men hvorfor har han ladet de andre vide, at Nikolas kan hjælpe med at finde den sidste krone? Nej. Jeg frygter, at Max siger det videre til glædebørnene. Jeg håber så sandelig, Max siger det til glædebørnene. Det er alt sammen et led i min geniale masterplan. Jeg får intet ud af Nikolas. Han kan ikke bringe hvor som helst. Men hvis Max fortæller den lille nævenyttige Ludvig, at Nikolas ved, hvor ringen er, så kan det være, at det kan få Nikolas tunge på glæde. Og når Nikolas har fortalt Ludvig, hvor ringen er gemt, så tager de den. Og biskop, det er endnu mere snedigt, end dengang de brugte Max til at få de 2 første kroner.